Hej, jeg vil gerne lige klare kosinusrelationerne. Vi har 2 udtryk her, og så vil vi lige starte med at isolere h i anden. Og det gør vi så ved, at vi rykker parentesen med b minus x i anden herovre, og over på den modsatte ende, så det bliver til minus bx. Og det gør vi så, der kan vi så se, der flytter vi så også x i anden over på den anden side, så det bliver til minus x i anden. Og da det begge to er udtryk for h i anden, så er det lige med hinanden også, og det har vi så gjort hernede ved at isolere den. Hvis vi lader se i anden herovre, hvis jeg vil med herover til trekanten, så har jeg lidt mere gerne fortælle her. Fordi trekanten CHB, den er retvinklet, så går kosinus, så hvis vi lige skriver her engang, hvor lige kosinus til C, den er lige med x, divideret med a, fordi x det er den højstliggende, og a det er den, det hypothenuse. Og så for lige at isolere x, så ganger vi lige med a på begge sider. Så kan vi til at stå, nu skriver vi lige knæk, det var ikke så godt. Så skulle vi lige kosinus til c, gange med a, lige med x. Og så tager vi lige det her, så tager vi lige x og flytter herned på x plads. Så hvis vi lige skriver en helt ny herovre, så skriver vi lige hovsa. Så skriver vi lige c anden, er lige med a anden plus b anden minus 2 b gange cos til c gange med a. Vi har så bevist kosinusrelationerne.